Nok sidste gang, jeg har chancen. 2 sekunder efter man har trykket på knappen, så lyser den rødt, og så er den klar til optagelse. Og den optager nu. Ja. Har du prøvet den, Søren? Ja, men jeg prøver, de sagde her. Nå, det er ikke nok så. Prøv lige, kan I udvikle og huske, at jeg prøver at give den 12. Jeg giver den. Og prøv lige her. Så tager det en test. Det kan være en fordel. Hvordan ud? Hvad sker der her? Tja. Den skal da hæves. Heldig hvad jeg selv trækker den ud siden for helvede. Det står derfor, den hopper derude. Ja. Jeg tror, man får snot næse alt det der skyding. Prøv at se sådan. Vi er snot næse. Ja. Og det var egentlig 12 lige den. Hvad sidder der nu? Ja, den er væk. Får et dårligt gennemsnit. Okay. Godt koldt. Jeg sidder sgu flot, hva'? På 200 meter. Ja, det skal jeg også gerne. Ja, okay. Ej, det var god nok, Lasse. Jeg skal bare lige... Ja. Det gør lige lidt for mig her, men... Ja, den her, jeg skal lige have noget ind på. Ja. Så ser jeg på,